Nu bliver jeg lige lidt nysgerrig og vil prøve at undersøge, jamen, hvad bliver den afledte af arcos cosinus så? Så lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad det bliver. Så d dx af arcos cosinus, altså invers cosinus. Og hvordan vi nu lige hitter ud af, hvad det her egentlig bliver. Og vi har jo ikke en direkte udtryk for arcos cosinus, men vi har den her formel, der kan give os hældningen af en invers funktion. Så jeg skriver den lige op her, med at vi har den afledte af den funktion, vi har den inverse til, og så har vi den inverse funktion, og så har vi x. Og så skal vi lige have hældt de rigtige ting ind her. Så det vi har fat i her, det er, at f af x, det er vores cosinus funktion. Sådan der, det betyder så, at vores f mærke af x, det er sinus til x med et minus på. Og så den sidste, vi skal have fat i, det er f i minus første til x. Det er så vores arcus cosinus. Det er lige ved at lige gemme væk. Sådan der, så kan vi se det hele. Og når vi har alle de her elementer, så kan vi få sat den her op. Vi har stadigvæk en for oven, og så skal vi have delt med først den afledte. Det var så minus sinus til. Og så skal vi have den inverse funktion, der var arcos cosinus. Sådan der. Og så skal vi se, om vi kan reducere det her udtryk til noget, der er lidt mere spiseligt. Lad os bare sige det sådan. Og det kræver, at vi kan finde en trekant, hvor vi kan finde den her arcos cosinus. Så vi laver den her omskrivning med at sige theta lige med arcos cosinus til x. Det betyder, at cosinus til den her vinkel theta bliver x. Det skal vi så se, om vi kan finde en trekant, der har den her egenskab. Og cosinus, det er noget med længden af hypotenusen, eller den hosliggende side delt med hypotenusen. Så hvis x er længden af den hosliggende, og vinklen her og det her, jamen, så er cosinus forhold mellem den hosliggende og hypotenusen, altså det vi er ude efter. Har vi det her sat op, så bliver sidelængden herover så 1 minus x i anden, og det kan vi bestemme ved hjælp af Pythagoras. Så langt så godt. Det vi så skal have bestemt nu, det er, at vi skal finde minus sinus til den her størrelse. Og sinus er givet ved højden herop delt med hypotenusen. Så af alle de her mellemregninger når vi så frem til, at vi får 1 for oven, og så har vi minus, og så sinus. Det bliver så den del, vi går op af her, delt med hypotenusen. Altså det er så kvadratroden her er 1 minus x i anden. Det må vist være det. Jeg tror, jeg ser fornuftigt ud. Ja, det ser fornuftigt ud. Minuset her forneden kan jeg så flytte op ovenpå. Så alt i alt får vi, at den afledte, altså dx af arcus cosinus til x, bliver så minus 1 delt med så kvadrat under 1 minus x i anden. Sådan der. Og vælger man at integrere på begge sider, så slipper man af med dx herover. Og skal være helt... nej. Ja, den kommer med der. Og så har vi så et integral herover, der så hedder minus 1 delt med kvadratroden 1 minus x i anden dx. Så langt så godt. Det udtryk, vi når frem til her, det minder utrolig meget om arcos sinus. Der er lige et fortegn til forskel herop, ellers er det præcis det samme. Godt. Så nu har vi også fundet ud af, at samme funktion til det her, det kan så også være arcos cosinus eller minus arcos cosinus.